Emma. Dæk. Dæk. Bang. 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 Ja, det var godt. Ja, det var godt. Ja, du er dygtig. Kom. Kom. Dygtig. Op. Op. Ja, du er dygtig. Vinke. En gang til. Vinke. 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 Ja, du er dygtig. Emma. Danse. En gang til. En gang til. Ja, du er dygtig. Se. Nej, du må ikke tage den. Bak. Bak. Ja, værsgo. Værsgo. Du må godt tage den. Værsgo. Ja, det var godt. Ja, det var godt. Skal du se? Ah, ah. Bak. Bak. Ja, det var godt. Tag den så. Tag den så.